God eftermiddag, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen til direkte TV-bingo her på DK4 og ANTV. Denne søndag eftermiddag, der har vi besøg af Agner Alben Spektakel, som vil underholde i forbindelse med, at de har eksisteret i 35 år her i år. Og de er jo af samme grund selvfølgelig til på turné i det danske, og det er her hovedsageligt i oktober måned, hvor de underholder i det meste af Danmark, efter at have optrådt i nogle dage her. Indtil nu, så tager de lige hjem, og så vender de frygteligt tilbage den 26. september og starter i Viborg, er det der. 25. 25? Ja. Ja, hvorfor ikke? Ja, de var væk jo. Ja, ja. Okay. Jamen, der var så lige 500 til inspiration der. Det var meget fint. Tak for det. Selv tak. Hej. Hej, hej. Hej. Ja, mine damer og herrer, nu skal vi høre Alben Spektakel, som jo som sagt har 35 års jubilæum, og i den anledning har de selvfølgelig lavet en fin CD med masser af gode numre. 17 numre fra Alben Spektakel, og man kan gå ind på deres hjemmeside og se, hvordan man får fat på CD'en, og ellers så skulle den ligge rundt omkring i alle landets pladebutikker. Det første nummer, vi skal høre i dag fra Alben Spektakel, det hedder Edelweiss in der Felsenwand. Vær så god, Agner Alben Spektakel. Es blüht dort oben in Schnee und Eis, wie ein Stern, so hell und weiß. In einer steilen Felsenwand, ich mein erstes Edelweiß fand. Edelweiß, du Stern der Felsenwand. Edelweiß, ich für die Liebste fand. Edelweiß, so zart und sanft. Mange tak, Alben Spektakel, og de vender tilbage lidt senere i udsendelsen. Nu slutter Alben Spektakel af med endnu et fint nummer fra deres fine nye jubilæums-CD, og det hedder Bergvagabunden. Vær så god, og tak for i dag. Wenn wir erklimmen, schwindelnde Höhe, steigenden Berggipfel zu. In unseren Herzen brennt eine Sehnsucht, die lässt uns nimmermehr in Ruhe. Herrliche Berge, sonnige Höhen, Bergvagabunden sind wir, ja wir. Herrliche Berge, sonnige Höhen, Bergvagabunden sind wir.